Para esa idea. Ay, se le no dijo hacia mi afano más. Jeg har lige lavet en lille påskeleg til dem. Jeg tog et gammelt æggebær. Pakke. Farvede ned i og fandt nogle påskeæg. Og lige hurtigt gemme dem. Der er ikke noget chokolade i. Det er ikke lige noget. Nu er det lige så lov til at gemme dem. Så skal I hen og se, om I kan putte dem ned i de rigtige farver. Det her er ikke. Men så kom jeg ind og læg dem hernede. Kom. Og der er en der. Se, så læg dem ned i. Prøv at se, om I har fundet dem alle sammen. Prøv at lægge dem i rigtige farver. Kom så, vi. Blå. Nå, vi starter lige den officielle påskeferie op med filmhygge. Vi vil have, sådan træner du din drage. Pigerne har fået popcorn, og lige nu spiser de noget påskekinder. Fra Susen. Mm, påske. Har vi delt? Og så sidder vi lige og hygger her, indtil de skal i bad og i sengen derovre. Ret hyggeligt. Vi havde lidt overvejet at tage et drive-in, men jeg ved det ikke. Jeg tror, det springer over. Jeg ved det ikke, det starter først nu. Åh, det bliver bare meget sent for os, så nu holder vi bio herhjemme. Nå, jeg vil stoppe vloggen her i dag. Pigerne har lige været i bad, og jeg skal til at undbadkar, så skal jeg i bad, og så skal jeg putte det. Så sov godt, som man siger. Og tak fordi I så med. Husk at give et like og abonner også lige på kanalen. Vi ses næste gang.